Hej, så er jeg med Jakob og Joachim. Hvordan har det været indtil videre? Det har egentlig været meget hyggeligt. Vi sidder lige i gang med at lave baner, og så skal vi få lov til at køre golfvognen. Yes. Ja. Rode, det er min, den kører. Jeg skal også køre, jo. Rode, jeg skal også køre. Jeg gider sgu ikke dreje. Hun har mange forskellige slags. Alle må leve og dø. Glæd dig, du er her lige ved nu. Meningen her vil at så sine frø på en overladt stjerneø. Giv os tid tilbage. Bimme, hvordan går det? Det går meget godt. Er du god til det? Så skal jeg mine replikker ned, så jeg kan huske det i min hoved. Nå. Ja. Ej, hvordan er det at være skuespiller? Det er pisse fedt. Jeg synes også, det er mega hyggeligt. Mega sjovt. Det går godt, i hvert fald. Ja, hvordan synes I så, at den her opstart den har været? Der er meget, man skal huske. Men altså, det er jo en del af processen i hvert fald. Ja, altså, vi får meget ro til Aarhus. Jeg synes selv, det går godt. Så kan jo noget være især. Sofie, hun er også meget glad. Hun går lige. Det er godt. Jeg har ikke, vi har ikke så meget for dans, jo, fordi vi ikke fik lov til at se jer, men hvordan går det? Det går godt. Har I fået danset? Ja, det har vi. Hvad føler I sådan om starten? Altså, det er lidt hårdt at skal lære så mange dans på så kort tid. Ja, vi har lært to dans i dag, så det er ret meget. Kan I møde noget? Nej. Overhovedet ikke. Kan I vise nogle dance moves? Hvordan går det herovre? Hvordan går det herovre? Hvad laver I? Vi er i gang med at lave sketches af de forskellige kostymer til 80'erne. Okay. Vi har lidt forskellige, der. Vi er klar med noget rabbit-tøj her. Det går super godt. Ja. Hvad får I lavet? Vi tegner mønstre på hårdøj. Er der et pandebånd mere her? Vi tager mønstre på pandebånd. Hello, Molly. How's your day going here? It's great. We're having a great day. Yes. What are you doing right now? We're making the costumes for the 80s, and so we're trying to assign all of the aerobics for the dancers. Okay. Yes. Tag toget. Tag toget. Hvordan har det været indtil videre? Gutter, lad mig lige være klar, okay? Så jeg har noget fedt at svare. Nej. Nej. Det kommer med, det her. Så det er det, kommer med. Ja. Du er med lige nu. Det er træls. Så har jeg ikke noget andet at sige. Det er noget fedt, du rocker dig. Vi skal bruge lidt, Roland, hvordan synes du, det går indtil videre? Det går jo. Hej, hvor? Altså, det går fremad. Nede hjemme af Facebook, så er det før. Ja, hvad fanden er det, du filmer? Det ved jeg.